Det er jo altid spændende at få sådan en opgave, hvor man skal tage stilling til et eller andet, eller prøve at behandle et eller andet, som man måske ellers ikke ville gøre. På det tidspunkt, hvor jeg blev spurgt om jeg ville være med, så synes jeg ikke selv, jeg havde så meget at skulle sige om det, eller vidste så meget om det. Og nu kan man sige, nu ved alle alt om corona, så det er da også sådan lidt spændende og lidt angstprovokerende, hvad folk siger til det. Jeg hedder Kasper Bonen, og jeg er billedkunstner og forfatter. Helt i begyndelsen, eller i den første lange tid, så synes jeg nogle forskellige ting, tror jeg. Både var jeg jo selv sådan ikke så berørt af det, fordi at mit liv og den måde, jeg arbejder på, jo meget foregår sådan, herude i ensomhed, i stilhed. Og på den måde, så kan jeg huske, i starten, der var det der med, at da Danmark lukkede ned, at gaderne var helt tomme, og der skete ikke noget. Der var sådan en eller anden form for befrielse ved det, helt til at starte med. Sådan. Og jeg kunne også godt lide det der med, at normalt så er der den der hektiske aktivitet herinde i byen, og pludselig så blev alt lagt ned, og på en måde så blev alle sådan sendt tilbage til deres eget lille hjem og til deres egen lille sfære. Og det kan godt nogle gange føles, det der med at være herude meget alene, at man er i sin helt egen lille boble, og pludselig var alle mennesker i deres egne små bobler. Så der var sådan noget på en eller anden måde befriende ved, at alle var i den der sådan lidt mærkelige, isolerede situation, og også lidt usikre situation, det nogle gange kan føles som kunstner, hvor man kan føle sig uden for verden også nogle gange. Så på den måde var der sådan i starten hele tiden den der sådan, nu har alle det lidt ligesom som jeg har. Jeg har været sådan meget optaget af at prøve at skabe sådan nogle værker. Altså jeg har lavet forskellige værker, der har tekst i sig, som på en eller anden måde peger mod noget personligt, noget følelsesmæssigt, noget med usikkerhed, noget med kærlighed, noget med angst og den slags. Og så i det her værk har jeg sådan måske haft lyst til at pege på det der sådan, at vi hele tiden prøver at bygge noget op, men at vi også samtidig måske har sådan både en drift, eller der er noget, der ligesom river det ned samtidig. Og det er jo sådan, skal man sige, sådan meget sådan personligt, at vi hele tiden, både som samfund, men også personligt, prøver sådan at skabe vores liv, og skabe vores parforhold, og skabe vores samfund, men der hele tiden kommer sådan nogle andre ting ind, der ændrer det, eller som ødelægger det, eller som gør det anderledes, eller som i hvert fald sætter os i nogle nye situationer. Det er svært at, sådan, ligesom at fortolke for meget på de her statements, fordi det skal være noget, der ligesom selv vækker nogle tanker, men altså, det er sådan nogle af de tanker, jeg har gjort mig egentlig, sådan, efter jeg måske har fundet af, hvad der skulle stå, altså, hvor det måske først er mere sådan et poetisk udsagn. Men jeg var også sådan lidt optaget af, sådan, altså, sætningen kommer måske fra sådan et meget personligt sted, og så bliver det pludselig sat ind i den her coronasituation. Hvad betyder det så sådan lidt mere på sådan et samfundsmæssigt plan? Og der tænker jeg, der er det lidt det samme også. Vi har de her samfund, der hele tiden prøver at kontrollere alting. Vi prøver at verden skal være så stabil og overskuelig som muligt, og så kommer der pludselig sådan det her underlige corona, eller de her usynlige ting, vi ikke sådan helt kan forstå, hvor befinder sig, og på en eller anden måde skaber en helt ny situation for vores liv. Man kunne også have håbet på, at det kunne gøre os opmærksom på, at det liv, vi har bygget op, det kunne leves på en anden måde. Det er ligesom at sige, sådan, det håb, måske mange havde i starten, at okay, der var den her store klimakrise, som vi ikke på en eller anden måde der er kommet mere fokus på den, men alligevel sådan har haft svært ved at håndtere sådan alvoren af, og så kommer der den her sådan meget akutte krise, og så har vi kunne handle os ud af det på mange måder, og poste enormt mange penge i det her, sådan at det kan gøre os opmærksom på, at vi kan godt skabe nogle andre måder at leve på, og vi kan godt prøve at klare nogle af de der
kriser, og det håber jeg da, at når det her sådan er skyllet lidt over, sådan, at vi så kan takle nogle af de andre kriser, som står foran os.